Altså, det var jo prædiabetes, og mit blodtryk, det var ved at eksplodere, og kolesteroltal, og der var alt var galt. Så fandt jeg faktisk ud af, at jeg var søvnopblød også. Jeg vågnede tit om morgenen, så var jeg træt. Jeg tænkte bare, okay, det er fordi, du har været ude og spille musik. Så jeg fandt med, at jeg har sådan skiftende arbejdsrytme og døgnrytme og sådan noget. Men det var der altså ikke, fordi jeg er svært søvnopblød. Så jeg sover dårligt, og når du sover dårligt, så bliver du også nemt stresset. Ja. Du tager nogle dårlige valg, så bliver du svag. Du tager nogle de der, okay, så giv mig 2 franske hotdog, eller lad os tage 4 kolde øl eller noget. Altså, du har ikke sådan overskudsagtig. Og det havde betydet med samtidig med, at jeg så også spiste de der dårlige ting der. Ja, det forstærker alle de andre dårlige. Det gør det jo.